Er I klar? Ja. Syng. Lad være med at skrige. Det kan lyde så smukt. Johan, hvor kan man finde lærer som dig? Du sidder i et klasseværelse og venter kun på os. Du kan lide at lære, du er så rar. Men kære Johan, du får aldrig dine nøgler igen. Alexia tog dine nøgler, nej hvor var det træls. Du var nødt til at tage hjem, nej. Hun kørte galt og smadrede din bil. Men heldigvis mistede du aldrig dit glade smil. Vi kan huske, da du flækkede din brille. Du faldt ned ad trappen, hænderne kunne ikke tage fra. Så lå du der med flækket bryn og ventede på lægen. Så briller med styrke og se indenfor. Du lignede Anders Schwarzenegger, nej hvor var det flot. Du er nu 50 år siden, du blev født. Det blev sandelig fejret på en mægtig vis. Du er jo som altid gammel og vis. Hurra, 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 hurra.